i funktionen herinde, der skal man bruge objekter, og man skal ind og plukke i dommen og så videre, for at man kan arbejde med det overhovedet, og for at det hænger sammen, HTML, CSS, JavaScript, for at det fungerer. Så altså, hele koden er jo spækket med objekter, alle sammen, som man så laver. Og det kan fx være kold, et objekt, og content, et objekt her. Og de kører altså, dem er nødt til at have for, at det kan fungere det hele, og det bliver så objekter igennem det hele. Og dommen, kan man så sige, den plukker man jo så for eksempel heroppe ved document get element by class name. Altså det går ind og plukker i dommen, det vil sige indeksfilen, og så plukker den altså de her button collapsibles, som man ser her i HTML'en, som er de her class, tillit en class, og de hedder så button collapsibles. Til at starte med har vi variabler, og i mine footer knapper her, som jeg har sat en kommentar over, har vi hele funktionen for de her knapper. Og variablerne kører allerede fra start af let. Der laver vi altså en variabel, der hedder col, og den plukker altså inden for dommen af de her button collapse. Og her har vi en let variabel mere, som indeholder denne funktion. Og ligesåledes laver jeg variabler, lidt variabler hele vejen ned igennem den her funktion her. De variabler her, for eksempel de to øverste let variablerne, det er globale variabler, det vil sige de fungerer på hele siden, uanset hvornår. Og herinde ser vi for eksempel let variable content og let variable call array. Og de variabler her er altså lokale, og det vil sige de fungerer kun inde i den her funktion. En if-else funktion ser vi tre ligemedstegn, og det er altså en operator, en comparison operator for disse knapper herovre på siden. Og den her comparison operator, når der er tre ligemedstegn, så vil det sige, at den kigger efter, at den er lige med eller lige med og samme type. Så det vil sige, her kigger den altså, hvis content style display er lige med og samme type blok på siden, så udfører den altså den kode, som er skrevet efterfølgende. Og ligeledes her, content display er lige med none, her er det bare lige med, så den er almindelig, at den giver det. Det loop, den egentlig kører over hele funktionen her, med knapperne herovre, det er jo altså, den har både et if-else inde i sig, og som gør, at den bliver vist, eller ikke vist, altså åbnet eller lukket. Så gør den her for loop heroppe, altså, at man går igennem alle knapperne en for en. Så kan man sige, første del af loopet, her starter den altså ved den første knap, en funktion. Næste funktion, eller næste del af loopet her, der siger den altså, at variablen her skal fortsætte lige så lang tid, som der er knapper. Og her har jeg jo så bare sat den til længden af knapper, og den har så selv plukket antal knapper derinde, og her er der så 3, så den kører jo så 3 gange. Og sidste funktion herovre, den gør så, at den skal udføre en funktion, eller ja, man kan sige, det jeg har udviklet den til at gøre per gang, og hvad der så skal ske næste. Og det gør jo så, at den udfører den her funktion her. Når man så trykker på knapperne, så åbner den og lukker, og så kører man if-else, og resten af det igennem. Selve hovedfunktionen, kan man sige, i den her, kan man sige, knap-funktion her, med information, åbningstid og noget nede i footeren herovre. Så kigger man på det her if-else, og her er der altså skrevet block, none, block osv. Og det vil sige, at det som den her if-else den egentlig gør, det er at den starter med at kigge på, er de lukkede, er de åbne, de her knapper herovre. Og hvis de er lukkede, så skal de åbne. Er de åbne, så skal de lukke. Og det er altså det her, den funktion her gør. Frem og tilbage. Arrays i den her funktion er den lidt kringlet, men her laver man altså en let variabel col, som går ind og plukker i dommen ved de her button collapsible. De er altså inden fra dommen her, HTML'en, ved knapperne hernede. Bum. Og det er altså de knapper her, I ser herovre. Information, åbningstid osv. Den plukker man altså herfra ved klassen her. Og går den altså laver en col, som ikke er et rigtigt array,
men i bunden hernede, der laver jeg så en ny variable, der hedder call array, som går ind og plukker arrays fra collen, altså min let variable heroppe. Det gør altså, at man kan gå ind og arbejde med det array og bruge den her for each af de her knapper her. Det gør man altså igennem den her let variable her, altså lave den om til et array.